Hej, jeg hedder Laura Håkansson, og jeg vil gerne fortælle dig om en tvangsanbringelsessag i Rebild Kommune, der går på i øjeblikket. Det drejer sig om en kvoteflygtning, Sauda. Jeg kender hendes bror Abdul, jeg er kontaktperson for ham, og har været det i 5 års tid, eller sådan noget. Her for nylig, den 27. marts, der blev hans søster, Sauda, mor til en lille dreng, Jonas. Men den 7. april, der kom der 2 betjente og en udsending fra kommunen og tog drengen fra hende. Abdul blev bedt om at forlade lejligheden, og hvis han ikke selv ville gå, så ville de bringe ham ud med magt, sagde politibetjentene, så Abdul forlod lejligheden. Han havde ikke gjort anledning til, at han ville være truende over for dem på nogen måde til at starte med. Så når de bad ham om at forlade den, så gjorde han det, og han tænkte selvfølgelig, da han så dem, at de ville tage Saudas barn. Kommunen havde nemlig allerede i hendes graviditet talt om, at hun nok ikke kunne beholde drengen. Og det kunne Sauda jo ikke forstå. De har også haft nogle papirer med omkring anbringelse, som hun ikke har vist skrive under på. Når kommunen mener, at Sauda hun ikke skal have sit barn, så er det lidt groft sagt, fordi de mener, hun er dum, at hun er ubegavet. Men hun har altså været begavet nok til ikke at skrive under på noget. Den 7. april, der kommer de så altså for at tage barnet, og Abdul, han er i lejligheden, og han ved godt, nu kommer de og tager barnet, da han ser betjentene. Og de beder ham forlade lejligheden, og det gør han så. Og det næste, der så sker, det er, at betjentene, eller den her udsending fra kommunen, så får hendes lille søn, og Sauda vil jo gerne have drengen hos sig. Hun vil ikke give sit barn fra sig. Hun mener ikke selv, hun er dum. Og den ene betjent spærrer døren, så hun ikke kan komme ud. Og fordi Sauda ikke kan komme ud af døren, og den vej sætte efter sit nyfødte barn, 11 dage gammel, så springer hun ud af vinduet fra anden sal. Hun gør det ikke af dumhed, eller fordi hun vil begå selvmord. Hun gør det, fordi hun gerne vil have sit barn tilbage i sine arme. Hun gør det, fordi at hun er vokset op som kvoteflygtning i en af verdens mest berygtede flygtningelejre, Nakivale i Uganda. Og ja, hvordan vil du selv have det, hvis der kom betjente og tog dit barn ud af armene på dig for at køre væk med dig, og du ikke skulle se det igen? Det er sådan, hendes virkelighed er. Og jeg tænker, betjente i Afrika, jeg nok ikke plejer at tvangsfjerne børn, ligesom vi gør i Danmark, men jeg tænker, det er rigtig dårligt nyt, hvis der er militær eller politibetjente, der tager ens børn fra en. Så hun hopper ud af vinduet og ligger på jorden som en slange, og kravler som en slange på jorden efter sit barn. Det var sådan, hendes bror beskrev det for mig. Hvis han havde været i lejligheden, så ville han have forhindret hende i at hoppe ud. Men det lykkedes altså ikke for den betjent, der var der. Åbenbart. Det lyder lidt, når Abdul fortæller om det, som om, at de sådan siger, jamen, det måtte hun jo selv om. Eller sådan, det var sådan, hun ville begå selvmord, hun er ustabil eller et eller andet. Og Abdul siger, hvorfor skulle hun dog begå selvmord? Hun vil gerne have sit barn. Hun kæmper for sit barn. Ja. Men det er så det sidste gang, Sauda har set sin søn. Efterfølgende har kommunen så haft ham først i 30 dage. Der er ikke lavet forældreegnethedsundersøgelser eller intelligenstest eller andre ting på Sauda, op til de tager ham. Det er sådan en tvangsfjern først og spørg senere, tvangsfjern akut i 30 dage. Det kan man gøre lovgivningsmæssigt. Og så i løbet af de 30 dage fastslå, om der er basis for at forlænge. Jeg ved ikke, hvad basis har været for at forlænge. Jeg har ikke været med i det retslokale, jeg har ikke aktindsigt. Jeg har kun kontakt med Saudas bror Abdul, og så har jeg talt med familiens advokat, Lars Burgård Sørensen, som er en af landets førende advokater på det her område. Og han kalder tvangsfjernelsen
helt uforståelig. Han mener ikke, at der er et grundlag for at fjerne hende. Og det har han selvfølgelig fået lov til at tale med mig om det af hans klient Asauda. Det er så tyndt et grundlag. En sundhedsplejerske har skrevet noget om, at barnet er begyndt at trække sig ind i sig selv. Det skal det jo ikke. Det er jo alvorligt med en nyfødt. Men der var så mange ting, man kunne gøre for at støtte Sauda i at være en god mor for sit barn, hvis det er det kniber med at vide, hvordan man skal vise omsorg. Så det er helt uforståeligt, at kommunen griber til en tvangsfjernelse på denne her måde, og efter tvangsfjernelsen ikke lader Sauda se sin søn. Hun får ikke opdateringer på, hvordan han har det. Hun hører ingenting om ham. Hun har en adresse, hvor hun har fået at vide, at han er, men hun må ikke komme derhen. Hun må ikke se ham. Hun må ikke engang have overvåget samvær med ham. Og får som sagt heller ingen opdateringer på, hvordan det går med ham, om han vil spise, om han tager på, om han bokser, hvordan han har det. Hun må se et billede, har de sagt. Det er, så vidt jeg har forstået, imod vores lovgivning. Kommunen må kun anbringe mindst muligt, og de skal give underretninger om, hvordan det står til med det barn, hvis man har fået det anbragt. Også tvangsanbragt. Og er i processen, kan man sige. Efter de 30 dage har der været et enstemmigt børne- og ungeudvalg i Rebild Kommune, der har besluttet, at Sauda ikke må se sin baby i 6 måneder, og som i overhovedet ingen kontakt, og at tvangsfjernelsen skal opretholdes 1 år. Og jeg kan ikke tage det som andet end udtryk for, at de har besluttet sig for, at hun aldrig skal have den dreng tilbage. Der har ingen forsøg været på at støtte relationen mellem mor og barn, på at få det her til at virke, selvom at serviceloven forpligter dem på det. Og ved at fjerne ham på denne her måde, så kan de jo med rette senere sige, at det ikke er i lille Jonas tarv at komme hjem til en mor, han overhovedet ikke kender. Det er imod ånden i lovgivningen. Staten, kommunen, må ikke gå ind og skabe en tvangsanbringelse ved at ødelægge relationen mellem mor og barn, for så senere at sige, at nu er barnet ikke længere knyttet. Så kunne vi alle sammen miste vores børn, hvis det var sådan, det foregik. Og i øvrigt med et så tyndt grundlag, at det er helt ufatteligt, var det udtryk, hendes specialiserede advokat brugte om det, at det skulle ikke være sket til at starte med. Og hvis begrundelsen for så at opretholde en tvangsfjernelse permanent og lave det til en tvangsbortadoption, så bliver, at nu har barnet været fjernet så længe, at mor alligevel ikke har kontakt, altså noget forhold til det, og barnet har ikke glæde af at komme tilbage til en mor, det ikke kender, og har knyttet sig til nogle nye familier eller en ny familie. Altså så er det jo kommunen selv, der har skabt den her tvangsanbringelse. Det er helt forkert og uforståeligt. Og hvorfor sidder jeg og fortæller om det her i en video? Jeg er bare uprofessionel i det her system. Jeg er ikke hverken sagsbehandler eller sundhedsplejerske eller psykolog eller advokat eller noget som helst. Jeg er bare ven og kontaktperson med Abdul og har mødt en fuldstændig afgrundsdyb sorg og uforståenhed hos denne her afrikanske familie, som er pløjet som kvoteflygtninge. Altså de har siddet i denne her, de kommer fra Kongo og har siddet i 18 år i en flygtningelejr, så kommer FN og siger, nu har vi et nyt land til jer. Det har I ventet længe på. I bliver fløjet til Danmark. Her har de så været i nogle år efterhånden, 5-6 år vil jeg tro. Det er noget af det leje. Og så viser lige pludselig det her land sig som en statsmagt, der fuldstændig knuser dem. Abdul, han er jo ikke dum. Han er mange ting, han ikke ved om Danmark, og nu bliver han klogere på en meget, meget smertelig måde, hvor vores velfærdssamfund viser sig fra den allermest uhensigtsmæssige og bestialske side, der hvor systemet begår overgreb på en enkelt borger, og borgeren har
ingenting at stille op med, og systemet har uendelige ressourcer, og man ved bare, at man har tabt. Det tror jeg, enhver dansker, der har prøvet at være i klemme i systemet, har oplevet. Der er simpelthen så mange lovbrud i den her sag, kan jeg høre på deres advokat, at der ikke bare er en appelsag i vente, men også en klagesag fra hans side. Så jeg håber meget, at når her i begyndelsen af juni sagen kommer for retten, at Sauda så får sit barn tilbage prompte. Men den her familie har så meget brug for at blive hørt og blive set, og det er derfor, jeg laver denne her video. De tror ikke et øjeblik på, at denne her retssag, at vores domstol virker, at denne her retssag, der kommer i starten af juni, kan hjælpe dem. De tror ikke bare, at de har tabt det her barn til systemet. De går faktisk og ved inderst inde godt, at han er død. Abdul, det er jo ham, jeg taler med. Han sagde til mig her den anden dag, at hvorfor må Sauda ikke se sin dreng? Det må være, fordi han er død. Og så sagde jeg til ham, nej, men sådan er det ikke i Danmark, Abdul. Jeg lover dig, han lever. Ikke? Og jeg kan godt mærke, at det tror han ikke på. Men jeg siger det. Og hans søster, som ingen mennesker kan trøste, som græder hver dag, fordi hun ikke ved, hvordan hendes dreng har det, og fordi at hun er fuldstændig afskåret fra kontakt med ham. Hun ved godt. Hun frygter i hvert fald, at han faktisk er død. For hvad viser et billede egentlig? Jeg har altså ikke indtryk af, at det er sådan en billeddagbog, hun modtager hver dag. Jeg har ikke hørt andet end, at de har sagt på kommunen, hun må se et billede. Og det er helt ufatteligt i sig selv, uanset om hun er egnet som mor eller ej. Sauda fortryder i dag, at hun ikke tog tilbage til Uganda og fødte, for så havde hun haft sin dreng i dag. Det havde været et bedre liv. Der er ikke noget, hun hellere vil, end at forlade Danmark med sit barn. Men hun kan ikke gøre det, for de har taget drengen fra hende. Hun vil gerne være i Danmark, hvis hun kunne have sin barn, men hvis alternativet er, at det må man så ikke i Danmark, for i Danmark er hun ikke klog nok til at være mor. Hun kigger ham ikke nok ind i øjnene, eller hvad det er, de har bemærket, de her sundhedsplejersker. Og i øvrigt i løbet af 11 dage, det er ret hurtigt at tænke, der er noget galt. Ja, men så vil hun hellere sådan set få lov at rejse tilbage med ham. Jeg har været kontaktperson for Abdul og fortalt ham om Danmark, og hvis der var noget, han ville spørge om, så kunne han ringe. Og for noget tid siden, så ringede han og fortalte mig det her, og jeg sagde, hej Abdul, hvordan går det? Og så sagde han ikke så godt. Og så blev jeg ellers bekendt med denne her situation, de står i, og har siden, midt i april, prøvet på alle mulige måder, om jeg ikke kunne give dem håb, eller hjælpe dem. I hvert fald, jeg tør ikke tro på, at jeg kan opmuntre mor, for det er jo kun hendes barn, der kan det. Men om ikke andet, så opmuntrer storebror og giver ham tiltro til, at vi er et retssamfund, og at det her, det kan man ikke bare gøre. Og at, hvis jeg ikke kendte ham, så ville jeg nok... Det er utroligt at tro på, at det er rigtigt, men det er det. Og jeg har en af landets førende advokater, som er advokat for familien, der har bekræftet for mig, at det er det. Det er det her, der sker. Bare sådan noget som, at når man har en tvangsanbringelsessag, det kan man se, hvis man går ind på nettet og skriver tvangsanbringelse.dk. Det er den her advokat, Lars Burgård Sørensens hjemmeside. Der kan man læse, at så har alle familier, der er i den situation, ret til en person, der kan være sådan en slags bisidder for dem. Og der findes nogle professionelle
af de her personer, men det kan også være en ven eller en bror eller en nabo, der bare vil gå med en og tale med om en, hvad der sker. Det har de ikke sat i værk for Sauda. Altså almindeligvis, når man har en sag i en kommune, så er der jo en sagsbehandler, som ikke bare er kommunens, men som også skulle være borgerens, og fortælle borgeren om, hvad har du ret til, hvad har du pligt til, hvad sker der nu i din sag. Det har Rebild Kommune ligesom ikke gjort. De kommunikerer ikke til Sauda, hvad der sker med hendes søn, og de har ikke hjulpet hende til at få en bisidder. Og bemærk lige, at det er den samme kommune, som fjerner drengen, uden at prøve at hjælpe hende på anden vis først, med begrundelse af, at hun i deres øjne jo må være retarderet. Og denne her, i deres øjne, dårligt begavede person, sørger de ikke for, har et familiemedlem med bisidder privilegie. Så når hendes bror Abdul ringer op på kommunen og siger, hvad sker der, hvordan går det, så siger de til ham, at jeg har tavshedspligt, jeg må ikke sige noget til dig. Så den eneste Rebild Kommune kommunikerer med i det her, det er en person, de mener er retarderet. Hendes advokat, han får jo kun at vide det, der er relevant for sagen, når de når til sagsforløbet. Han er ikke sagsbehandler. Det er ikke ham, der skal give Sauda løbende underretninger om, hvad der sker i kommunen, og hvordan hendes handlemuligheder er, og så videre inden for det kommunale system. Han skal føre hendes sag for hende. Han er hendes advokat. Det er noget andet. Og, altså, alene det er altså fuldstændig et basalt brud på al sådan sagsbehandler skik i Danmark, at det er helt ufatteligt, det kan foregå. Og det, altså, jeg forstår, hvis jer, der sidder og ser det her, tænker, at det er svært at tro. Men det er bare desværre sandt. Og der sker noget på det her tvangsanbringelsesområde i de her år, er det nok. Og jeg er blevet det er kommet tæt på mig her i denne her sag, og i øjeblikket kan man sige, jeg bor på Lolland nu, det her foregår op i Himmerland i Midtjylland, og nu bor jeg nede på Lolland, og forrige uge havde Lokalavisen en artikel om Dennis og Camilla, der har fået tvangsfjernet deres baby Jenna, også på et meget spinkelt grundlag. De har så været på observationshjem dog inden, men har en advokat, der kan fortælle, at han ser et mønster i folk fra Lolland og Guldborgsund kommuner, hvor det virker som om, at kommunen tvangsfjerner deres babyer for at spare de udgifter, der kunne komme til en plejefamilie hen ad vejen. Det er simpelthen billigere at få en eller anden familie til at fostre det her barn, end det er at gå rundt med nogle borgere, der har en sårbar baggrund. Det kan være, at man, det kan være, at man har været kriminel i sin ungdom, eller har haft psykisk sygdom, eller er vi alle sammen ikke svage og har skrøbeligheder med os egentlig. Det kan være, at man har haft en dårlig opvækst selv. Men både Dennis og Camilla er i arbejde i dag, og har et mangeårigt parforhold i bagagen med hinanden, osv. Der er en psykolog i artiklen, Karen Litauer, der siger, at hun kan slet ikke finde nogen grund til at tvangsfjerne den her lille Jenna, hverken på forældrenes forældreevne eller på lille Jennas trivsel. Og alligevel, så har man gjort det, men også afsløret sig selv lidt. For eksempel, altså fra kommunens side, for eksempel lad de lille Jenna komme hjem til mor og far og sige farvel. En overnatning, dagen inden hun sådan permanent skal fjernes. Altså tvangsfjernelse skulle være noget, man gjorde, især når det er babyer, der handler om, hvis man er bange for, mor og far slår babyen ihjel, ikke? Altså, så lader man jo ikke barnet komme hjem uden opsyn en nat, vel? Der foregår nogle underlige ting på det her område, og jeg bliver jo bange. Ikke kun for Abdul og Sauda, selvom det er sådan set nok. Altså, det er så afgrundsdyb en fortvivlelse, de lever i. Men jo også for din og min retssikkerhed. Altså, er det mit barn i morgen? Og det virker måske som en overdrivelse. Men der er det der med retssikkerhed, at vi skal alle sammen være lige for loven. Og lige så snart systemet begår overgreb på ham der, vi alle sammen er ligeglade med, for han ligger ned alligevel, og han har ingen... Nå.
så kørte der lige en lastbil forbi, eller en traktor var det nok herude. Nej, men vi skal alle sammen være lige for loven, og hvis vi er ligeglade med, at den lille mand, den svage i samfundet, får knægtet de rettigheder, og den beskyttelse, samfundet skal give vedkommende, jamen, så er det også alle sammen i morgen. Det er sådan, systemet virker. Ja, nu er det altså blevet forår på landet, så der begynder at køre nogle traktorer og sådan noget her, tror jeg. Jeg håber, du vil dele den her video, fordi at det her må simpelthen ikke være sandheden om vores system. Jeg har personligt kendskab til nogle forløb inde i de store, i hvert fald for eksempel i Rødovre Kommune, og jeg har ellers ikke altid det indtryk, at kommuner på det her tvangsanbringelsesområde, og i det også frivillige anbringelser, og alle sådan nogle ting, det er jo et mega kompliceret og svært område. Jeg har ikke indtryk af, at de altid er så heldige i deres sagsbehandling, også bare det med, så får man ny sagsbehandler, og alle de der udfordringer, der er i systemet. Men jeg har faktisk oplevet nogle sager inden for nogle store kommuner, hvor det bare har været et tip-top forløb, hvor man har den her unge mor, hvor man er usikker på, går det nu, og så kommer vedkommende for lov at ligge længe på sygehuset. Selvfølgelig også med sådan en, vi skal se, du kan. Vi kan ikke bare lade dig komme hjem med en baby, det er ikke en dukke. Og så ligger man længe på sygehuset, og sygeplejerskerne holder øje med en, men hjælper også en, og så kommer man på mor-barn-hjem måske, og så kommer man ud i en lejlighed, hvor man får en dagplejemor, man så er hos i dagtimerne med sit baby, og får noget sidemandsoplæring i, hvordan tager jeg mig af min baby, for det har jeg ikke lært af min egen mor. For eksempel. Altså forløb, hvor at man bare har støttet massivt til at starte med, og så lige så stille kunne udfase støtten, fordi vedkommende vokser med opgaven. Og det kan godt være, at en kommune som Rebild Kommune, eller Lolland og Guldborgsund kommuner, er små kommuner. Det er ikke sikkert, de har de tilbud, eller de penge, de muligheder. Jeg skal ikke kunne sige, om det er derfor, men jeg hvis I læser inde på Facebook under Ugeavisen Lolland, der kan I læse historien om Dennis og Camilla og lille Jenna, og den advokat og den psykolog, der siger, at det virker som om det her er sat på samlebånd. Psykologen siger faktisk i artiklen, at nu har vores statsminister undskyldt til Godhavndrengene, de her børnehjemsdrenge, der blev mishandlet på et statsdrevet børnehjem for mange år siden, og en dag kommer hun til at sige undskyld til børnene fra Lolland og Falster. Så det er systemiske fejl, der bliver peget på. Og jeg kender ikke andre sager fra Rebild Kommune, men jeg synes, der er så meget inkompetence, og så meget, der er gået fuldstændig galt i den her sag. Hendes Saudas advokat sagde til telefonen til mig, har givet mig lov til at citere ham for de ting, jeg har sagt selvfølgelig, at han har kaldt det uforståeligt, at den her dreng bliver fjernet, og han har sagt til mig, at sagsbehandlingen er gået fuldstændig ud af en tangent. Ikke? Det er helt vildt, hvad der foregår. Jeg håber, at der sker noget godt 2. juni, at vores domstole virker, og at retssystemet virker, og den klagesag og den appelsag, der er på det her, vil bringe Sauda og hendes lille dreng sammen igen, og at hun får den støtte, hun har brug for på en ordentlig måde, hvis der ellers nogensinde kan komme et tillidsfuldt forhold mellem Rebild Kommune og hende igen. Det vil jeg ikke fortænke hende i, hvis det var svært, for at sige det mildt, for hende. Men det håber jeg til, og det beder jeg til. Og jeg håber, du vil dele den her video, fordi at Sauda og Abdul, nok primært Abdul, jeg ved ikke om noget menneske på Sauda ligger bare og græder. Jeg ved slet ikke, om der er noget menneske i verden, der kan trøste hende. Men hvis vi kan opmuntre Abdul, hvis han kan tro på, at der er nogen, der ser dem, at der er nogen, der hører dem, at der ikke bare er et land, der jogger dem fuldstændig i jorden og tager deres barn fra dem, så er det værd at give dem det håb, at Danmark og danskerne kærer sig om, at lov og ret går ordentligt for sig. Ikke kun for Sauda og Abduls skyld, men også for vores allesammens skyld. At politisk og samfundsmæssigt, der skal vi tage det her op. Vi skal have gjort noget ved det, især når
vores statsminister gerne vil tvangsfjerne flere børn. Det sagde hun jo i sin nytårstale. Og ja, vi skal tvangsanbringe i yderste nød de børn, hvis forældre misbruger dem, hvis forældre er misbrugere, i børn, hvis liv er i fare, osv. osv. Men vi skal aldrig tvangsfjerne for at spare penge, eller fordi vi tror, du måske ikke kan klare det. I det tilfælde, hvis vi skal noget, så skal vi hjælpe. Og det skal vi jo ikke kun gøre som stat, det skal vi jo også gøre som naboer. Altså, kom hinanden ved, ikke? Hvis der er et barn i vores nærhed, at vi ser det. Så det er selvfølgelig op til enhver, men det tror jeg, at vi danskere, der har sådan et sådan stærkt velfærdssystem, at det kan vi måske blive endnu bedre til at se hinanden og turde røre ved hinanden, så at sige, nu ikke fysisk med det her corona, men turde være i hinandens liv, også selvom det er nogen, vi ikke kender. Måske kan man komme til at kende dem. Måske kan det gøre en forskel, at man lige gør en lille ting for en selv, men en lille ting for dig, det kan betyde ufattelig meget for et andet menneske. Jeg har sådan en mor, der har arbejdet som pædagog hele min opvækst, og jamen, der har altid været et barn, der gik forbi vores vindue og fik en madpakke. og det er ikke sikkert, at kommunen kunne gøre det bedre, end naboen kan. Men det var et tidsspor. Lad os få styr på det her system, for det er systemet, der er gået i stykker. Det er ikke et politisk budskab. Det er ikke sådan, at jeg ikke kan lide Socialdemokratiet og Mette Frederiksen, bare fordi hun siger, at hun ikke vil, at hun gerne vil tvangsfjerne flere børn. Jeg har heller ikke nogen politiske løsninger på det. Jeg siger bare, det her system, det er altså kørt af sporet, og jeg tror i flere kommuner, jeg har hørt fagfolk sige, at det er et problem især i de små kommuner, fordi de simpelthen ikke har kompetencen og fagligheden til at håndtere de her meget, meget komplicerede sager. Og det er jo meget uheldigt, at de så står med det og laver de her fejl, hvor familie bare ligger knuste og øde. Og jo, jeg har snakket med Jyllandsposten, jeg har snakket med Politikken, jeg har snakket med, eller jeg ved ikke, om jeg har snakket med, jeg har henvendt mig til forskellige, og mange af dem har jeg ikke hørt fra. Lad mig sige det på den måde. Jeg har henvendt mig til Jyllandsposten, jeg har henvendt mig til Politikken, jeg har henvendt mig til TV2, jeg har henvendt mig til Kristeligt Dagblad, jeg har henvendt mig til Nordjyske Stiftstidende, som er lokalavisen deroppe i Rebild. Og der er ikke nogen, måske går Nordjyske ind i det, jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Jeg fik at vide fra avisen, at sådan umiddelbart, da jeg ringede, var de ikke interesserede egentlig. De havde sådan dækket sådan nogle sager før, mange af dem faktisk, de første 10 sager, med sådan nogle lidt uforståelige tvangsanbringelser, hvor man tænker, det er da overhovedet ikke rimeligt det her. Og folk var jo ligeglade, så det var jo håbløst at bringe en historie mere. Og jeg måtte jo så sige til journalisten, at vi bliver nødt til at håbe, og vi bliver nødt til at blive ved med at dokumentere hver gang, at det offentlige begår et overgreb. Og hvis nu der var et stort medie, der ville ringe rundt til alle lokalaviserne og sige, jeg tænker, du har mindst 10 ulovlige eller uretmæssige tvangsanbringelser liggende i skuffen i jeres avisarkiv, så var vi jo allerede et stykke der, så vi kunne gå op i helikopteren og se, at det her, det er ikke det er ikke sådan en enlig svale, at nu var der lige noget, der gik galt, men systemet er sådan set godt nok. Der sad bare lige en inkompetent sagsbehandler, eller en med stress, eller et eller andet, der lige gik galt i den ene sag. Men vi kunne gå op i helikopteren og se, at over hele landet har jeg indtryk af, det er jo det, jeg har kunne høre på aviserne. Hver gang jeg ringer til en avis, så siger de, jamen vi har en journalist, der er specialiseret på det her område med tvangsanbringelser. Men vi gider ikke bringe din historie, fordi ja, vi har så mange af dem, eller hvad? Nej, men vi må op i helikopteren og se, at der er noget galt i systemet. Og jeg ved, at der er jo de her historier, der ligger lokalt dokumenteret i lokalaviserne og på de store medier, der alle sammen har lavet enten dokumentarudsendelser eller debataftener eller aviser, der har lavet, altså landsdækkende medier, der har lavet de her historier
om tvangsanbringelser, hvor man synes, grundlaget er meget, meget spinkelt for at anbringe, og der er sket sagsbehandlingsfejl, procedurefejl, som også den journalist, jeg talte med, jeg nævnte før der, han sagde, men desværre tit med de her sager, så har man fjernet et barn, der har været begået fejl i sagsbehandlingen, og selvom forældrene vinder den sag, så er der gået så lang tid, at det, der er barnets tarv, det er jo ikke at blive flyttet rundt alt for meget. Og derfor siger systemet, nej, men nu har du jo mistet tilknytningen til din mor og far, så nu har vi dig. Så forældrene får ikke deres barn igen, selv hvis de kan bevise senere, at det var en fejl. Det bliver vi simpelthen nødt til at få gjort noget ved nu. Og jeg ved godt, der er corona, og jeg ved godt, der er udligningsreform, men måske TV2 News, de sender døgnet rundt. Altså, vi har et medieflade, der sender de samme nyheder, ikke bare, altså, at det går i ring på TV2 News, men også at TV2 og DR og alle aviserne, jamen, altså, jeg ved godt, I skal skrive de samme historier om corona og om udligningsreformen alle sammen på en gang, så vi ikke kan læse om andet end det samme, lige meget hvad for en avis, og lige meget hvad for en kanal vi tænder for. Men måske kunne vi finde plads til at få fikset det her system, der er i stykker, og som uretmæssigt fjerner børn fra deres forældre. Det er altså en af de allermest fundamentale borgerrettigheder, vi har i vores land, at vores børn er vores egne. Det er ikke Sovjet, hvor børnene er statens. Jeg kendte, jeg er kun 34. Min datter gik på et tidspunkt i skole med en kvinde, nej, med et barn selvfølgelig, og hendes mor, hun var ikke så meget ældre end mig, synes jeg, men sådan, ja, hun har måske været 40 eller sådan noget, par 40. Hun havde været barn under Sovjet. Hun var fra et af østlandene, Litauen måske. Hun var barn. Hun var lille, inden muren faldt. Og hun var vokset op på sådan et børnehjem. I Sovjet, der var det nemlig sådan, at når man fik et barn, så kom det ind på sådan et børnehjem, for mor skulle jo på arbejde i den her kommuniststat, hvor arbejdet gør dig fri. Derfor kunne man jo ikke gå derhjemme og passe på en baby, og så skulle babyen jo nok også præges og sådan noget, ikke? Så man kom på sådan et børnehjem, hvor alle forældre så havde deres børn, fra de var babyer af, og så kunne man se sine forældre, når de havde fri i weekenden, kunne de komme på besøg, forældrene, eller jeg ved ikke, om man måske kunne komme hjem også. Og så når man nåede skolealderen, så fik man lov at flytte hjem i sin familie, for så kunne mor jo godt gå på arbejde, mens man var i skole. Det er altså ikke sådan et land, vi bor i, hvor at staten har lov til at tage vores barn fra os, fordi at det passer ind i deres kram, enten økonomisk, eller fordi systemet bare er gået i stykker. Vi skal gøre noget ved det her nu. Og jeg tænker med gru på alle de konsekvenser, negative konsekvenser, nedlukningen har for de svageste børn i vores samfund. Jeg har hørt programmer om, hvordan de hjemløse har det. Jeg har hørt programmer om alle mulige ting i forbindelse med coronanedlukningen og hvem det rammer hårdest. Men jeg har ikke hørt et ord. Måske har jeg set de forkerte steder, men jeg har ikke set noget fokus, heller ikke politisk fra børnenes statsminister, om hvordan de børn, der er allersvagest i vores samfund, de har det. For eksempel ved jeg fra min svigerinde, at sundhedsplejerskerne, de kommer ikke ud på hjemmebesøg i coronatiden. Prøv at forestille jer, prøv lige at overveje, hvad det betyder for sårbare mødre og deres børn, at sundhedsplejersken ikke kommer ud, fordi der er corona. Så når denne her coronanedlukning er slut, så kan det jo være, at vi kan få alle de tvangsfjernelser, vores statsminister drømmer om. Det er lidt groft at sætte det op. Jeg ved godt, hun ikke drømmer om at fjerne børn, der ikke skal fjernes. Men jeg er bange for, at jeg kan se, det er det, der sker med Sauda og Jonas. Og jeg er meget bange for, at vi ser rigtig meget mere af det, fordi at det betyder noget, hvad det er for en politisk mind, eller et politisk mål, der bliver sat op over det kommunale system. Det er sådan risler ned i den måde, man tolker og udvikler sin faglighed på, både i det kommunale, i sagsbehandlingssystemet, men jo også sådan i børnebehandlingssystemet. For vi ved jo med al forskning, at børn har allerbedst af at være hos deres biologiske forældre.
Og det er jo så altså bare ikke det, der sker i nogle sager. Og det skal vi simpelthen have lavet om på, for det er systemet, der er noget galt med. Der er ikke onde mennesker, der sidder og gerne vil fjerne folks børn, men der er et system, der simpelthen er gået i stykker, og som ikke fungerer på det her område, og det kan vi ikke være bekendt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til Abdul. Altså, jeg har før kunne fortælle ham om, hvordan Danmark er, og det her, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige til ham. Og jeg forstår godt, hvis han aldrig får, eller altså hvis hans indtryk af, hvad Danmark er, hvis hans tillid til, hvad det er for et land, han er kommet til at have fået et knæk. Jeg har svært ved at forestille mig, at det traume, Sauda er blevet udsat for ved at få taget sit barn ud af sine arme og springe fra anden sal i et desperat forsøg på at få det fra de her politifolk, som i hendes optik lige så godt kan gå ud og slå det ihjel. Det sker jo altså faktisk ude i verden i nogle lande, at for eksempel gadedørbørn bliver slået ihjel og sådan noget, ikke, af politiet. Jeg kan ikke forestille mig, at det ikke trumfer alt, hvad hun har oplevet i den flygtningelejr, hun kommer fra. Det siger jo altså også noget, at hun hellere vil flytte tilbage til den for at have sit barn, end at være skilt fra det i Danmark. Jeg ved ikke, om jeg har glemt noget. Jeg laver den her video for at give Abdul et glimmer af håb om, at der er en hel masse danskere, der vil se det, og vi kan få vores politikere og vores samfund til at stoppe op og debattere det her og få lavet systemet om, sådan at det kommer til at virke igen, for det gør det ikke lige nu. Og selvom jeg gerne vil have, at vores domstole skal være det, der virker, også upåvirket af pressen eller af den offentlige opinion, så kan jeg ikke lade være med at prøve at kæmpe med alt, hvad vi har at kæmpe med. Og jeg håber, at i starten af juni, når deres sag skal op, at det falder godt ud. Hvis det kan hjælpe, at det her har været i medierne, så håber jeg, I vil hjælpe mig med at få det derud. Ideelt set skulle det jo ikke have noget med hinanden at gøre. Men jeg har ikke råd til at tage chancen og bare sætte mig ned og håbe, at systemet virker. For jeg kan jo se, at indtil videre har det ikke virket. Så hvis du vil kæmpe med mig for Sauda og Jonas, så del den her video. Og så laver jeg en ny video efter det her retsmøde har været der, så I lige får en update på, hvad der er sket til den tid. Og hvis du er religiøs, uanset hvilken religion, så send en lille bøn op, for det kan ikke skade. Tak fordi, at du så den her video. Og hvis du har spørgsmål til mig, hvis du sidder og tænker, ej, det kan simpelthen ikke passe, så er du meget velkommen til at kontakte mig. Du kan skrive til mig her på YouTube. Du kan sende mig en e-mail. Hvis du henvender dig, så kan jeg sende min e-mailadresse til dig, eller mit telefonnummer, og så kan vi snakke. Jeg står gerne til rådighed, hvis det er det. Så del videoen, og tak fordi du lyttede.